Ja, Jens, kan du starte med at forklare, hvad er det, vi ser på her? Det er det første instrument, vi byggede. Det er et flaskeovl. Så det er bygget sådan, at vi har en luftkompressor der, som så der kommer luft herind i de her T-stik der her. Så fordeles luften ud til de her blæsepistoler, der blæser luft ned i flaskerne, og så er de så stemt med vand. Så giver den en lyd, men det er ikke sat til lige nu, så I kan ikke høre det. I må komme til koncert. men hvorfor sådan en her? Hvorfor ikke bare et almindeligt ovl? Det er et godt spørgsmål. Men det var jo det var ligesom et eksperiment. Eller en... skal jeg holde i den? Eller en dogme, som jeg havde, at vi skulle ind i min fars stald. Han er landmand. Og så skulle vi bygge instrumenter ud af, hvad vi kunne finde der. Og så blev det her et af dem. Hvis vi prøver at gå over din makker herovre, han står med en bænksliber. Hvad kan I bruge sådan en til, når I spiller musik? Han har sådan et stykke jern, som man så sætter ind imod stenen her. Så siger den... Han bruger den som en slags... Hvad? Percussion sampling ting, vel? Eller ja, slipsten. Hvordan er I kommet på at bruge sådan en? Den var også i stallen. Ikke lige den her. Den var på riderlisten, men... det var faktisk nummer to instrument, vi lavede. Eller ja, den er ikke så lavet, men... Hvad med sådan nogle altså, helt almindelige instrumenter, som for eksempel en guitar? Altså, er det noget, I bruger? Ikke i det her band, nej. Nej, det er kun... kun hjemmelavede instrumenter. Der står et eller andet bag ved dig. Ja, det er vel en slags. Det er det tætteste, vi kommer på en guitar. Ja. Sådan. Det er en... den skal så også plukkes i her. Sådan en slags harpe. En slags harpe? Ja. Og det, du har sat den på, det er så det må så næsten være et trommesæt. Ja. Nej, det er faktisk hydroharpe-stativ. Det der er trommesæt. Det er trommesættet. Ja, der er en meget stor forskel. Hvad skal man forvente af? Hvad skal man forvente af jeres koncert i aften? En hel masse larm. Og vi har det rigtig sjovt og intenst og godt på scenen, så man kan forvente god musik, gå ud fra.